Miley Cyrus, hun har fået sådan en ny tatovering. Hun har allerede et par enkelte stykker på kroppen, sådan hist og pist. Men nu har hun fået lavet en god mørk klat på sin højre underarm. Tatoveringen skal forestille hendes bedstemor, men jeg vil lade jer om at bedømme tatoveringen selv.